Hej og velkommen. Jeg har fundet ud af, at Frikirkenet på søndag holder Frikirkenetsdagen. Det er åbenbart en eller anden indsamling for at samle penge ind til Frikirkenets arbejde, og det kan vel sådan set være meget fint, hvis det var, at Frikirkenets arbejde er godt. Jeg er for nylig blevet skilt ud af flere personer for at have skrevet om Frikirkenet, at det er en organisation, som mangler at fokusere på, hvad evangeliet handler om, nemlig Jesus Kristus. Men og det er jo så fordi, at jeg har meget, meget svært ved at finde evangeliet i Frikirkenets medier. Jeg kan ikke se den på Dono, jeg kan ikke se den på frikirkenet.dk, jeg heller ikke i deres arbejder, i deres konferencer. Jeg har meget, meget svært ved at se, hvor er evangeliet henne i det her arbejde. Men måske er vi heldige den her gang, fordi Frikirkenet har i anledning af Frikirkenetsdagen lavet en video. Så måske kunne vi se, hvor mange gange de snakker om Jesus i den her video. Gud, ja, Jesus er jo Gud, men lad os bare tage dem begge to med alligevel. Hvor mange gange snakker om Bibelen, fordi er man en kirke, så må det også handle om Jesus, Gud og Bibelen. Og selvfølgelig må Frikirkenet også godt have lov til at nævne sig selv og det arbejde, de laver. Lad os prøve at se, hvor meget fokus der er på Jesus, Gud og Bibelen. Så hver eneste gang, at Jesus, Gud og Bibelen bliver nævnt, så tager jeg en fra her, og så kan man tælle, hvor mange gange det bliver nævnt. Eller hvor mange gange Frikirkenet bliver nævnt. Lad os prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Der var ingen garantier for succes, da Frikirkenet i november 2004 blev dannet. Men i dag, 6,5 år senere, er drømmen om et stærkere og tættere frikirkeligt samarbejde en virkelighed. Johan Sonne Højbjerg kommer fra en mindre menighed. For hende har Frikirkenet åbnet for en lang række nye relationer. Selvom vi er forskellige, og selvom vi kommer fra forskellige traditioner, så synes jeg, man mærker, når man kommer til Frikirkenet, at vi er enige om det centrale. Og det er godt at blive mindet om, og det er godt. Der sagde hun noget spændende, at vi er enige om det centrale. Så nu håber jeg så, hun siger, hvad det centrale er, og fortæller, at det centrale selvfølgelig er evangeliet om Jesus Kristus. Og det er godt at blive mindet om, at man ikke står alene. Målet med Frikirkenet er dog også at række ud af. Og det er netop en af hovedopgaverne for Frikirkenets pressetjeneste, der måned efter måned leverer stof til landets medier. Det har eksempelvis Simon Engmose fra Holbæk Frikirke nyt godt af. Det har virket allerbedst i forhold til vores gospelkor, som vi startede op for et år siden, hvor vi fandt det naturligt at bruge Frikirkenets pressetjeneste i forbindelse med de historier, koncerter og arrangementer, som vi har haft. Og det har betydet, at vi er kommet i vores lokale aviser et par gange. Og det er til sidst bundet ud i, at den regionale afdeling af TV2 har filmet os og lavet en dokumentar, og de viser, hvad der sker, blandt andet i Holbæk Frikirke. Det har betydet, at vi snakker med flere, der er flere, der ringer, der er flere til gudstjenesterne i løbet af året. Vi har flere klik på vores hjemmeside. Pressetjenesten har i det hele taget betydet, at frikirkerne er i medierne som aldrig før. Både lokalaviserne, det er også landsdækkende aviser, det er også Danmarks Radio og TV2. De historier, de spørger om, det er ofte positive historier, det er værdimæssige historier, det er holdningsmæssige historier, og så er det lige til, at vi i en anden boldbane har krisestyring, hvor vi er inde og bringer noget i medierne, inden at der er en krise, der kommer ud. Ja, okay. Her er jeg altså ikke særlig imponeret, for jeg må nok sige, at Frikirkenets styring af kriser ikke har vist sig at være særlig god. Som eksempelvis dengang, at de havde inviteret Sten Hildebrand, en New Age-filosof, til at komme på deres lederkonference. Nå, lad os prøve at se videre. Frikirkenet er på 6 år nået meget længere end tidligere tiders forsøg på at skabe enhed og samarbejde mellem frikirkerne i Danmark. Seneste eksempel er Dominos samarbejde med Missionsforbundet samt en række migrantkirker, som nu alle læser Domino. Og flere Frikirkenet-initiativer er på vej. Lige nu der arbejder vi med at gøre det mere overskueligt for Jens eller Katrine, der gerne vil være frikirkepræst. Hvordan bliver jeg det? Vi arbejder med at lave et hovedspor for kommende frikirkepræster. Og så arbejder vi også med et kompakt kursus om sommeren,
som kommer til at samle nuværende frikirkepræster til efteruddannelse. Og for det tredje, så arbejder vi lige nu med at styrke de regionale fællesskaber for præster og ledere rundt omkring i landet. Vi lægger energi i nu, at vi over hele landet har sådan nogle samlesteder for præster og ledere, der kan mødes og inspirere og støtte hinanden. Frikirkenet ønsker at opnå flere succeser i fremtiden, men det koster at holde de mange hjul i gang. Også mere end Frikirkenet får i kontingent for sine medlemmer. Derfor er det håbet, at medlemskirkerne over hele landet vil hjælpe Frikirkenet på vej mod de næste vigtige skridt. En generøs gave til Frikirkenet kan betyde, at vi kan blive bedre til at servicere vores frivillige, at vi bedre kan lykkes i at virkelig gøre de drømme, vi har for fremtiden, fordi alting koster jo penge. Ja, alting koster penge. Ej, ikke alting, men der er mange ting, der koster penge, det er rigtigt nok. Så man må selvfølgelig også prioritere, hvad man vil støtte. Men her har vi så en video lavet af Frikirkenet. Man er jo en Frikirkenetsdagen. Ja, og det er fint nok, de fokuserer på, hvad Frikirkenet laver, men hvem får æren? Frikirkenet. For Jesus æren? Nej. For Gud æren? Nej. Fokus på, hvad der står i Bibelen? Nej. Hvem får fokus? Frikirkenet. Hvor er evangeliet henne i Frikirkenet? Hvor er den gode historie om Jesus, som Tony Jacobsen sagde, at Frikirkenet gerne vil have ud i Danmark? I kan ikke engang finde ud af at have den historie naturligt integreret i den her video. Historien om Jesus er ikke engang naturligt integreret i jeres kristne livsstilsmagasin Domino. Hvor er evangeliet henne? Hvis I kalder jer et kristent system, så vis dog, at I kender Kristus, og ikke skammer jer over at fortælle evangeliet om Jesus. Gud, der blev menneske, bøjede sig ned til os og tog vores straf på sig på et kors, for at vi kunne gå fri af den kommende vrede. Der er frelse i et eneste navn, i Jesus Kristus. Lad os få den gode historie ud, i stedet for en masse historier om, hvad Frikirkenet gør af krisestyring i medierne, og hvordan de kan få en kirke i fjernsynet osv. osv. Det er langt vigtigere at få historien om Jesus Kristus og hvad han gjorde på korset for os ud, end hvad en kirke synger søndag formiddag til med en eller anden gospelkor. Hvor er evangeliet, Frikirkenet? Jeg vil gerne se og høre, I prædiker det, i stedet for bare at sige, at I prædiker det uden at gøre det. Det er trist at se.